Velkommen til alle sammen. Endnu en Food Champs recap video, som vi selvfølgelig... Og vi starter faktisk ud med at skulle møde en dansker, og jeg skrev faktisk sammen med ham her bagefter. Han var super, super flink. Der er sket nogle lidt fucked up ting i kampen, som I kan se, så starter han faktisk bedst ud. Og ja, det er jo ligesom weekenden, jeg skulle gå fra forhåbentlig, at... hvad kalder man det, skulle gå fra, jeg havde gået 6-24, havde choket til aller sidst, kunne jeg bounce tilbage og endelig få den 27-3 igen, som jeg til tider lige rører lidt ud af form, og så får jeg den ikke lige flere perioder i forhold til, hvad jeg gerne ville. Så det handler om at bounce tilbage. Jeg havde ikke rigtig lavet ændringer på holdet, det kan jeg allerede afsløre nu, det har jeg til næste weekend. Og ja, der skete nogle fucked up ting. Så for eksempel så får han der straffespark, og han var egentlig også enig med mig. Jeg synes faktisk, han var en god FIFA-spiller, skal lige sige. Men der var bare nogle ærgerlige ting, der skete i den her kamp, som gjorde det ikke blev en særlig god FIFA-kamp i forhold til, hvad jeg håbede. Så for det første straffespark, han får, ikke? Og for det andet, så gætter jeg faktisk, hvor han vil sparke han her. Men som I kan se, prøv at lægge mærke til det, når han skyder. Han får ansigten op i hjørnet, hvilket er smart ham, og så det er sådan noget overlæg og stolpe ind. Det var sådan, come on. Så har jeg virkelig heller ikke heldet med mig i den her kamp. Og det der så sker her næste gang, det tror jeg endda er endnu værre. Eller det sker måske lidt senere i kampen, mener jeg. Jeg er faktisk ikke sikker. Men ja, ikke så meget at sige. Jeg føler egentlig sådan spilmæssigt, der begynder at være meget bedre. Men problemet er, når jeg kigger lidt på min footchamp stats, når jeg indtaster dem, det er, at jeg begynder at indkasse utrolig mange mål i forhold til, hvad jeg regnede med. Men der er som... Altså for eksempel bare den her kamp, igen, han er en god FIFA-spiller, men jeg indkasser 4 mål eller sådan noget, det er crazy. Så der, altså, ja, det her, det sker, tror jeg faktisk. Jeg lægger godt pres, Ronaldo her... Nej, vent, det her var score, så er det nok det næste highlight. Men ja, jeg begyndte sådan gennemsnitligt før, der kunne jeg måske finde på at indkasse 25 mål per VL. Det her, det uheldigt sker. Ja, jeg kommer 4-3, godt momentum, har fin holdpres på, og så skal jeg lave en skudfinder, og han takler mig, og jeg kommer til at lave en glidende med Ronaldo. Ikke noget, jeg selv var meningen, jeg ville gøre, jeg prøvede at lave en skudfinde, og så får jeg et rødt kort. Det afgjorde, jeg vil ikke sige, det afgjorde kampen, han scorer sin mål, som han skal, og var en god FIFA-spiller, så det var fair nok at tabe. Så GG til ham, jeg ved, han måske ser med ud, det ved jeg faktisk ikke, men han skrev i hvert fald GG, så I guess, jeg ved det ikke. Nå, men ja, jeg får gennemsnitligt sådan... indkasserede 25 mål per VL eller sådan noget. Nu er jeg begyndt at indkassere sådan 35-40. Altså det er sådan helt vildt meget det sted. Og I kan også se, altså jeg... Der er mange mål, hvor jeg tænker sådan... Hvordan kan jeg være så uheldigagtig? Men så er der også bare nogle tidspunkter, hvor man må tænke indad selvfølgelig også at sige... jeg kunne måske have undværet den her situation, der sket før... Hvad skal man sige, det er klamme sket. Altså det er også noget, I måske skal kigge på derude. Det kan godt være, at der nogle gange går mange AIDS-mål ind på jer, og det er det samme med mig. Men nogle gange, så kunne man godt have undværet den situation, der ligesom skete, hvis det var, man bare havde gjort noget anderledes før, end måske lavet en dum fejlopvaring opad, eller whatsoever. Så ja, det er noget, jeg virkelig skal rette op på. Jeg synes, mit offensiv blev meget bedre. Det kræver lige lidt, at jeg skal upgrade min Mbappe, kan jeg godt mærke, fordi han er ikke, når man spiller mod de bedste, så er en guld Mbappe er bare ikke rigtig sådan god nok, men sådan er det jo. Jeg har nogle spørgsmål til jer via Twitter. Tusind tak til alle jer, der skriver på Twitter selvfølgelig. Sætter pris på. Vi kan starte med Fallen. Han, nu er også 3 minutter inde, så det er nok godt, vi kommer ind til første spørgsmål nu. Men han spørger, hvad er det hårdeste ved at lave YouTube på samme tid med, at man skal passe venner, gym og nu byen. Hashtag 18 år. Hvad er det sværeste? Jeg tror, det sværeste for mig, det var nok, at jeg havde et sabbatår inden. Fordi det var selvfølgelig sindssygt fedt at have et sabbatår. Men når du lige skulle tilbage til skolen, så skulle du vente til det. Men så skulle du også vente til, at du blev nødt til at sætte dine forventninger ned. Fordi da jeg havde mit sabbatår, der kunne jeg køre min sekundkanal. Jeg havde i hvert fald en periode, hvor jeg kørte min sekundkanal, jeg kørte min mainkanal. Jeg kørte min streaming. Jeg streamer måske alle 3 gange i weekenden, fredag, lørdag og søndag. Jeg havde en periode på 20 dage eller sådan noget på min sekundkanal, hvor jeg uploadede daily football manager hele tiden. Også lagde dobbelt upload til tider med noget quiz og lidt af hver, hvor jeg samtidig ved siden af på min mainkanal her også lagde FIFA-videoet. Så det var jo lige pludselig, at jeg skulle gå fra at streame 3 gange om ugen, samtidig med at jeg samlede over YouTube, skulle lægge måske 9-10 videoer ud om ugen. Og det skulle jeg så sætte ned til, at måske kun at streame 1 gang om ugen, og lægge måske kun en 2-3 videoer ud om ugen. Så det er nok det, der har været allersværest for mig. Det er sådan mentalt det der med, at jeg godt ved, at jeg kan gøre det bedre på YouTube. Jeg godt ved, eller jeg kan ikke, men jeg vil gerne, og jeg har kunnet. Og jeg ved også godt, at jeg kan i fremtiden. Men det der med, at man gerne vil mere, og man, ja, man bare gerne vil uploade mere og vise, at man kan mere, hvis I forstår, hvad jeg mener. Og så ikke rigtig har muligheden for det, fordi man, så er der afleveringer, så søvn den driller. Og så jeg også, passer selvfølgelig også mit fitness og min motion og min kost og alt det der, for at jeg stadig fortsætter mit vægttab. Så
der er lige pludselig mange ting, der lige spiller ind, og det, jeg kan lige så godt sige det her nu, at ja, det må folk, jeg ved ikke, om der er så mange, der forelsker mit content på den måde, men man må bare leve med, og det må jeg også bare selv inden i leve med, at i år og næste år, indtil jeg bliver student sommeren 2021, der må jeg selv bare leve med, at mine forventninger for mig selv måske bare er de der 2-3 videoer om ugen, og så streaming 1-2 gange i weekenden, når det er, der er VL. Og jeg har sagt det førhen, til folk, der subscriber på min Twitch, tusind tak for det. Jeg streamer ikke alle uger, så hvis det er, at du føler, at du føler dig tvunget på en eller anden måde til at se op til mig, eller sådan lignende, så skal I slet ikke føle, I skal være velkommen til at bruge det andre steder for sit liv. Altså hvis jeg har for eksempel jeres Twitch Prime sub, ja, og I bruger det på mig lige nu, så skal I være velkommen til at bruge det andre steder, fordi det er ikke fordi, jeg tvinger jer til at gøre det andre steder. I skal være velkommen til at gøre det med mig. Jeg sætter kæmpe pris på alle jer, der gider at subscribe og alt det der. Jeg tænker virkelig også på det, og jeg har virkelig dårlig samvittighed de uger, jeg ikke streamer, at jeg ikke får streamer over for dem, der faktisk subscriber til mig. Men jeg siger det bare, som det er sådan, at jeg vil ikke være skuffet, hvis der er nogen, der er unsubbet til mig. Fordi at jeg ikke streamer nok, så jeg føler ikke, at jeg fortjener det nok at have de subscribers, jeg har. Så er det jo sagt. Ellers så selvfølgelig fester, det er selvfølgelig, når der er kval i weekenden og lidt af hvert. Så et mål der. Prøv, lægger jeg mærke til det. 50. minut. Jeg har clean sheet og det hele. Og så er der så et mål, jeg ikke kan se, hvor Allison falder over min forsvarsspiller. Jeg ved ikke hvad. Det er sådan typisk så et mål der, hvor jeg bare tænker, hvad skal jeg gøre? Men ja, når der er fester om lørdag, måske midt på weekenden, og der så er kval, det er måske lidt nedtur at skulle aflyse det, men så må man jo finde ud af sine prioriteringer. Mine prioriteringer, der har været FIFA so far i hvert fald. Og så må vi se, nu når jeg trods alt også på en professionel kontrakt, så det giver nok fint nok mening, at jeg også viser respekt over for det. Ellers så, ja, jeg tror egentlig, du har svaret nok på spørgsmålet. Det der med, at man har nogle forventninger til sig selv, og dem bliver man bare nødt til at kigge realistiske på og sætte ned, så længe man, ja, også har en skole ved siden. Så håber jeg jo, når jeg er færdig med skolen, at jeg kan være fuldtid på det igen, og komme op på det fulde potentiale. Jeg føler, at jeg kan udvikle mig selv både FIFA-spiller, og så content creator. Jeg siger, at jeg ikke kan udvikle mig på de her 2 år, jeg går på HF, men jeg siger, at jeg har en større mulighed og flere muligheder, når jeg er fuldtid på det, i forhold til når jeg er deltid på det. Men jeg er sikker på, at jeg stadig kan udvikle mig som FIFA-spiller, både i år og næste år, 100%. Så ja, det var et lidt langtrukne svar på det her spørgsmål, men jeg følte det egentlig, det kunne egentlig fylde meget. Ellers så, ja, så er der også nogen, der spørger lidt af hvert. Der er en, der spørger, hvis du selv måtte vælge en marker, som spiller i Super, hvem skulle det så være? Og det er sådan lidt, man kan jo også gå efter de bedste af de bedste, men jeg føler, at da jeg kom til Esbjerg, at jeg kunne spille på hold med sådan som Begge for eksempel. Det var et perfekt match for mig, fordi han er erfaren, han er klasse selvfølgelig. Så det var selvfølgelig lidt uheldigt, da vi spillede mod Horsens, at så taber 1-0, fordi jeg følte, det ville være perfekt det der med, at jeg kunne komme ind på min debut, og det er ikke fordi, at Begge skal tage skylden for, at vi tabte den kamp, men at jeg kunne komme ind på min debut, Begge kunne spille første kamp, hvis han så bare vandt 1 eller 2-0, det ville bare gøre mig så meget mere rolig i forhold til min debut. Så Begge ligger 100% derop, så det er også derfor, at jeg tog til Esbjerg selvfølgelig. Det giver god nok mening. Det var lidt gyld mulighed, jeg fik der, og den er jeg sindssygt taknemmelig for. Arbejder hver dag for at kunne blive bedre FIFA-spiller, så det forhåbentlig ikke er det eneste år, jeg er der, men nu må vi jo se med tiden, hvad den bringer. Føler, vi har et rigtig godt hold. Jeg glæder mig til sæson 4. Det bliver fedt. Der er også lige blevet annonceret de nye e-subliga værter osv. Hvilket ser super spændende ud. Jeg glæder mig til det. Jeg glæder mig til at se, hvad det kan bringe. Angående spilletid og angående holdet, hvor vi står lige nu. Blanke. Ej, jeg synes, vi står. Jeg synes, vi er klar. Jeg synes, den der bootcamp gjorde lige det ekstra for os. Så jeg synes, hvor vi som hold står klar. Jeg ved ikke, hvad jeg kan have til forventninger af mig selv i forhold til spilletid, eller hvad I kan forvente. Fordi jeg føler ikke selv, jeg har performet VL-mæssigt eller kval-mæssigt nok til at kunne gå ind og tage en plads derinde. Men det må vi se. Altså, hvis Dalle, vores træner selvfølgelig, vælger at sige, at Matt, du spiller, så er jeg selvfølgelig klar. Så lad mig komme ind og fucking okay, nu bliver det for meget. Men ja, vi har også været nået til slutningen her, så ikke så meget at sige. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg mere vil snakke om som sådan. Jeg ved ikke, sådan fremtidsplan. Der er sådan en kval mere tilbage. Så det er selvfølgelig også bare med at få vise sig selv frem der. Det er ikke fordi, jeg har haft det bedste kvalår, kan jeg godt være ærlig at sige. Jeg har været med til alle kvals, men jeg har ikke haft det bedste kval overhovedet. Så det kunne være lækkert nok lige her den sidste kval og slukke godt af. Det håber jeg kan, men ja, nu må vi se. Vi tager det stille og roligt. Der er en måned til, så man har en masse tid til prag. Man har trods alt været 120 VL-kampe eller sådan noget.
man skal igennem, så forhåbentlig kan jeg forbedre mig der. Og ja, det er det faktisk den sidste kamp, jeg viser, og jeg ender desværre 25-5. Hvilket ikke er godt nok stadig. Jeg vil stadig godt op og ligge på Elite 1 fast, men det har jeg ikke formået at gøre sådan rigtig nu. Jeg tror, jeg har fået Elite 1 i hvert fald over 5 gange, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Og jeg vil stadig godt op og få det mere fast. Nu når vi så også hen i en periode snart, inden for 1-2 måneder. Så det er derfor, den næste måneds tid, den er utrolig vigtig for mig, VL-mæssigt og kvalmæssigt, at jeg begynder at vise noget niveau der, inden vi går hen der, hvor der er folk, der ikke tryharder særlig meget mere, folk, der laver hyggehold, og så VL sådan lidt ligegyldigt også, og stopper FIFA-sæsonen for de fleste. Ja, så den næste måned, halvanden måneds tid, den er utrolig, utrolig vigtig for mig. Jeg skal gøre mit allerbedste. Håber, jeg kan performe selvfølgelig. Nu vil vi se. Jeg vil sige tak, fordi I gav med. Tak til folk, der stillede spørgsmål. Nu fik jeg kun svaret på 2, men jeg håber, at jeg stadig nød recap-videoen. Ellers så lidt ændringer på holdet. Det kan I se på Raw-videoen på fredag selvfølgelig. Og så regner jeg med, at der kunne komme en draft-video også lidt tirsdag her. Gider jeg ikke rigtig love noget, men nu må vi selvfølgelig se. Ellers så er der ikke så meget at sige. Husk at smide like i videoen. Subscribe, hvis du er ny. Og ellers er der ikke så meget at sige. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.